Det danske politi træder ned i sine historiske kollegaers fodspor fra besættelsestiden, da politiet arresterede over 600 danske kommunister, herunder 3 medlemmer af Rigsdagen. De tyske besættelsesmyndigheder havde ellers afleveret en liste med kun 80 navngivne medlemmer af DKP. Politiet så mulighed for at komme af med kommunisterne, som deres politiske arbejdsgivere heller ikke brød sig om. Hertil kommer det danske politis beredvillige samarbejde med tysk politi i 1930'erne, da tyske flygtninge blev sendt tilbage til det tredje rige. Politiet er altid beredt til at forsvare det borgerlige Danmarks interesser med våben, tæsk og anholdelser. Eksempelvis arrestationen og fjernelsen af de irakiske flygtninge fra Brorsons Kirke er blot endnu en opgave på politiets langblodige liste over misgerninger, udført for det magtpolitiske borgerlige Danmark. Det anstændige Danmark græder, ledes de højre radikale danskere, Pia Kjærsgaard, Birkerøn med flere jubler. Dertil kommer politiets asociale optræden ved COP15 i december 2009, hvor politiets menneskeretsoverskridende aktioner er blevet for meget selv for de danske domstole. Jævnfører en dom fra december 2010, hvor en gruppe demonstranter havde klaget over politiets optræden. Oven i dette er der politiets omtale, afslører vi lydoptagelse af politiets radiokommunikation, der omtaler COP15-demonstranterne som det rene lort, og kniblerne skal være røde glydende. Altså, borgere der kæmper for at stoppe klimaforandringerne, er farlige og nogle der skal bekæmpes, i politiets samfundsforståelse. Dette bekræfter det både historiske og aktuelle billede af det danske politi og efterretningstjeneste som en magtinstitution, der entydigt støtter borgerligt, reaktionære og fascistiske samfundsgrupper. Derfor er det danske politi en fjende af den almene befolkning og en støtte for klassesamfundet og kapitalismen og dens blå lejesvende. Eller tør I ikke at slå for de der kameraer nu? Hvad? I har ikke noget problem med at slå lige før. For lad os se dem, mand. Jeg så jer slæbe et menneske i halsen ned ad Randers. De står og slår før, men med det samme der kamera, så slår de ikke. Hvad tænker du?